Vi kører. Yes. Jamen, hej og velkommen til Jysk Handys produktdemonstration af i det her tilfælde en kravlegård, eller på dansk en træmøblejeseng 524, som jeg lige vil vise jer nogle af de funktioner, den har, som vi mener er unikke for vores produkt. Generelt kan man sige, at sengene, træmøblejesengene, er til formål at beskytte borgere og brugere, som har specielt behov, når de skal sove og hvile, mod selvskade i egen seng. Det betyder, at rigtig mange af dem er polstrede i forhold til at beskytte dem. Og i det her tilfælde taler vi om en seng, som er en 524. 5-tallet står for, at den er 50 cm højde fra overkant madras til overkant ramme. Den findes så i en 8 og en 1024. Den bliver 80 og 100. Det vender vi tilbage til. Den har standardfunktioner i forhold til almindelige plejesenge, som betyder, at sengen som udgangspunkt kan køres op og ned, op for en plejesituation, og ned i forhold til at være i hvile. Når man efterlader sengen, forlader man altid sengen i laveste position. Udover det, så har den en 4-delt liggeleje, som selvfølgelig også kan betjenes med håndbetjening, så man har mulighed for at løfte hovedet og underben og lårben og have en mulighed for at blive plejet på mad eller andet, eller måske bare se fjernsyn. Alle de her funktioner og låger er tilgængelige for begge sider af sengen. Så har man en situation, hvor man har tung pleje, kan man åbne begge sider af sengen og komme til patienten og bruger. Udover det, så vil man også kunne have et element åbent ad gangen. Man forestiller sig, at man har en bruger, en borger, som er noget urolig, så kan man nøjes faktisk bare med at det enkelte element åbent, og så komme til patienten. I forhold til den her situation, at man har tryghed for, at man kan håndtere det, man gerne vil. I det her tilfælde er det en polstring, en kant. En kant betyder, at den selvfølgelig er indvendig i forhold til liggefladen af polstret, men så er den også polstret på kanten. Som gør, at hvis man har voldsomme krydsbevægelser og armbevægelser, som eventuelt kan ramme overkanten af rammen, er man også beskyttet i den funktion. Og det er den hele vejen rundt, og alle elementer er tætte, så der er minimum af sandsynlighed for, at man kan komme i klemme og gøre sig en skade. Materialerne er vaskbare, både betrækket på madrassen og betrækket på polstringen. Det kan håndteres med sprit, det kan også håndteres med varm vand og sæbe, og skulle man have behov for det, kan det også håndteres med en kogevask, hvilket kan vises over på en produktdemonstration, hvordan det afmonteres. Men ellers er det brandhæmmende og lever op til de lovkrav, som nu er givet for os som producenter. Farven, og det er den farve, vi har, som vi ser her, er en grå nuance, som passer de fleste. Jeg vil lige fremhæve en lille detalje, som er unik for den her seng. Og det er polstring af sengen. Den er jo lukket på den måde, at når man lukker og åbner sengen, så kan man se, at i tilfælde af en grøn markering, så er sengen tilgængelig. Er den rød, man kommer frem der, så er sengen låst. Og topfaldet her sikrer, at bruger, som er meget aktiv, har man også sikret i forhold til, at man ikke kan komme ud. Og så kan man gå lige frem til kameraet og sikre sig med en låsebold, så man indbød i at kan løfte den op. Og så er det unikke her var, at lige præcis det her element her er også beskyttet i forhold til et aktivt bruger, som også kan måske ikke få selvskade på den midterste del af lågen. Udad med bolden, tryk på den røde knap, frigør den, åbne på grøn, begge steder, åbne hele sengesiden. Og man har mulighed
mulighed for at gøre, når man har behov for. 524 Jysk Handy.